Bet Your Brain er allerede en dansk klassiker. Spillet, hvor alle kan være med og have det sjovt. Nu et helt nyt Bet Your Brain med sjove, kreative og udfordrende opgaver. Det er ren sjov og ballade. Helt nye kategorier og endnu mere sjov. Bet på dine egne og dine venners evner eller mangel på samme. I sjove spørgsmål, dilemmaer og opgaver. Udfordringen. Alle mod alle. Den, der kommer tættest på det rigtige svar, vinder. Udfordringen kunne være: hvor mange gange om dagen parrer en gepard sig i brunsttiden? Hvor lang er en girafs tunge? Dilemma. Hvad gør du? Og hvad tror dine modspillere, du gør i diverse dilemmaer? Alle satser på, hvad du svarer. Opgaven. Det kan være lige fra tegne, mime, skrive eller lave lyde. Hvad er der på billedet? Modspillerne satser på, om du svarer rigtigt eller forkert. Du kan se, hvor meget dine modspillere satser, men du kan ikke se, om de satser på, om du kan svare eller ej. Bet Your Brain. Et af Danmarks mest populære spil. Nu i en helt ny version, hvor det handler om sjov og ballade. Masser af underholdning for alle slags hjerner.